Markedskommunikation eksamensprojekt Cecilie Valg EUX 38. Jeg har valgt at lave en kommerciel kampagne med IF Skadeforsikring. Hver femte af de 18-29-årige har ikke tegnet en indboeransvarsforsikring. Og særligt på kollegier er det grelt, hvor det kun er 73%, der har en forsikring. Dette kan gå hen og blive rigtig dyrt. Det siger forsikringsoplysningen. Jeg vil i denne rapport udarbejde et kampagneforslag til IF Skadeforsikring, som er bygget op efter kommunikationsplatformen. Jeg tager udgangspunkt i problemstillingen, at for mange unge ikke har en indboeransvarsforsikring. Kommunikationsplatformen. For at få en succesfuld kommunikationskampagne benytter man sig af kommunikationsplatformen. Kommunikationsplatformen er en faseopdelt plan for, hvordan kommunikationen skal udarbejdes, hvad kommunikationen skal indeholde, hvor kommunikationen skal eksponeres og hvornår kommunikationen skal implementeres. Man kan også se kommunikationsplatformen som en slags køreplan for udarbejdelse af en kampagne. Kommunikationsplatformen kan overordnet ses som en strategidel og en handlingsplan, hvor det strategiske arbejde er grundlaget for handlingsplanen. Den strategiske del, markedsbeskrivelsen eller situationsbeskrivelse. Næsten 20% af de 18-19-årige har ikke en indboeransvarsforsikring. Mange unge flytter hjemmefra uden at få sig en indboeransvarsforsikring. Dette gælder særligt de unge, som bor på kollegier og i bofællesskaber. Her er det nemlig kun 73%, som har en indboeransvarsforsikring. Dette viser en undersøgelse som Epionen har gennemført for forskning og pension. En indboeransvarsforsikring er vigtigt, da det ikke kun giver erstatning i tilfælde af tyveri og brand, men også hvis man ved et uheld kommer til at skade andre. Forsikring og pension opfordrer alle unge til at flytte hjemmefra til at få sig en indbodsforsikring, og dermed også en ansvarsforsikring, der dækker, hvis de skylder skade på andre eller deres ting. Uden en forsikring kan unge risikere at hænge på et stort personligt krav om erstatning. Forsikring og pension fortæller, at hvis de unge ikke sørger for at få sig en indbodsforsikring, når de flytter hjemmefra, får de ingen erstatning, hvis deres lejlighed skulle brænde, og de vil måske komme til at stå uden tag på hovedet. De får heller ingen erstatning, hvis deres ting skulle blive stjålet. Problemstillingen er derfor, at næsten 20% af de 18-19-årige, det vil sige ca. 20% af 800.000 danske beboere, som svarer til 160.000, mangler en indbodsforsikring og ansvarsforsikring. Og dette er et problem, fordi disse forsikringer kan være altafgørende i forhold til, hvordan de unges fremtid kan se ud. IF Skadeforsikring er på det danske marked i forsikringsbranchen. Målgruppen befinder sig derfor blandt den danske befolkning. Produktet i dette tilfælde vil være en indboeransvarsforsikring. Der er en del konkurrence blandt forsikringsselskaber, og en særlig konkurrent til IF Skadeforsikring er førende markedsleder Tryg Forsikring, som er Danmarks største forsikringsselskab. Den strategiske del, målsætning og budget. Målet med kampagneoplægget er at få flere unge mellem 18 og 29 år til at forsikre sig hos IF Skadeforsikring. IF Skadeforsikring skal have minimum 10.000 unge til at forsikre sig hos dem inden 2025 er omme. Der er i alt afsat 1,5 millioner kroner til medieindrykning. Den strategiske del, målsætning og budget. I forbindelse med en kommunikationskampagne kan omkostninger inddeles i 2 poster, som er produktionsomkostninger og visningsomkostninger. Produktionsomkostningerne omfatter alle de omkostninger, der er i forbindelse med produktionen af en kommunikationskampagne. Visningsomkostninger, som også kaldes indrykningsomkostninger, omfatter de udgifter, der anvendes til de enkelte reklamemidler og medier i en kampagne. Indrykningsprisen for en reklame kan beregnes efter flere kriterier. Prisen for tv-reklamer og visse radioreklamer kan udregnes med udgangspunkt i, hvor mange personer, der ser og hører reklamen. Dette måles ud fra antal GRP, Gross Rating Points, eller TRP, Target Rating Points. 1 GRP angiver 1% af alle over 14, som har set eller hørt kampagnen.
Indrykningsprisen for en annonce i et trykt medie afhænger af flere faktorer. Annoncens formatstørrelse, ønsket placering, antal farver, antal indrykninger. Produktionsomkostningerne er omkostninger til konsulentarbejde, det er reklamebureau, omkostninger til eget arbejde med kampagnen, grafiske omkostninger, satsarbejde, trykning med videre, udgifter til billedbureau, modelbureau, rekvisitter med videre, udgifter til filmproduktion, optagelser, honorering af aktører med videre. Den strategiske del, målsætning og budget. Online budgettering. I forbindelse med budgettering af online aktiviteter kan det være sværere at følge guidelines, da 2 online mediestrategier ikke er helt ens. Det afhænger af forskellige forhold, men budgettet kan se sådan ud. SEO, Google Ads, sociale medier, e-mail marketing, influencer marketing. Den strategiske del, budget. Eftersom IF Skadeforsikrings primære målgruppe er unge mellem 18 og 29 år, har jeg valgt at lægge budget for online aktiviteter. Online budget. SEO 30.000 til 50.000 kroner. Google Ads 50.000 kroner. Facebook annoncering, som koster fra 4.000 kroner per måned, 40.000 kroner. Instagram annoncering 50.000 kroner. E-mail marketing 30.000 kroner. Influencer marketing 500.000 kroner. Der forventes i alt, at der skal bruges ca. 750.000 kroner. Online budgettet er lagt ud for kampagnen forløber sig hen over 4 måneder. Ydermere forventes der at være omkostninger til andre aktiviteter. Målgruppe. Den overordnede målgruppe er alle danske unge mellem 18 og 29 år, som er flyttet hjemmefra. Cirka 800.000 18-29-årige bor i Danmark. 20% af dem, hvilket svarer til 160.000, hvoraf flere af dem stadigvæk bor hjemme. Det vil sige, at målgruppen vil kunne skæres ned til 80.000. Ydermere kan man få en forståelse af sin målgruppe ved at benytte sig af personaer. Her ses en persona, Karina Nielsen, 21 år, læser jura i København, på Københavns Universitet. Hun bor på Nørrebro. Karina er flyttet hjemmefra som 20-årig. Hun læser meget og elsker at bo i København. I hendes fritid gør hun meget brug af, hvad byen har at tilbyde, og hun er derfor ikke så tit hjemme. Karina får SU, har derfor ikke så mange penge, men hun arbejder også i Only et par gange om ugen for at tjene lidt ekstra. Handlingsplanen. Mediestrategi. Mediestrategi er en oversigt over de medier, man ønsker at anvende i kampagnen. Derudover udarbejdes en tidsplan fordelt på medier og budget samt opfølgning af kampagnen i form af effektmåling og kontrol. IF Skadeforsikring indrykker på Facebook og Instagram både som annoncer og forskellige influencer. 1. februar, 2. februar skal Google Ads og SEO indrykkes. 3. februar skal e-mail-konsulent påbegynde e-mail marketing. Den 15. februar starter konkurrencesamarbejde med flere influencers. Den 1. marts udloddes vinder af konkurrencedeltagerne. Den 15. marts skal nye e-mail udsendes. Den 1. april skal influencer poste nye reklamer. Den 1. maj skal der laves nye konkurrencer i samarbejde med influencers. Meningen med IF Skadeforsikringsstrategi er intensivt at markedsføre sig på de mest brugte sociale medier. Her er det muligt at nå ud til målgruppen. Fra 1. februar og frem til 1. juni er IF Skadeforsikring til at se på Facebook og Instagram annoncer hos store influencer og konkurrencer på Facebook og Instagram. Desuden vil de være til at se som nogle af de øverste på Google, når man søger efter forsikring. Og så vil de også være i målgruppens mailbox. På denne måde skulle målgruppen gerne blive opmærksom på IF Skadeforsikring og forhåbentlig købe en indbo- og ansvarsforsikring hos dem. Handlingsplan. Fastlæggelse af budskabsindholdet og budskabsudformningen. Budskabsindhold
Indholdet omhandler de kreative virkemidler, der skal danne grundlag for den endelige udformning af budskabet, og udgør sammen med budskabsudformningen den kreative strategi. Budskabsudformningen er den fase, hvor ideen til budskabsindholdet bliver til det færdige kampagnemateriale. Budskabsindholdet og budskabsudformningen bør først og fremmest fastlægges ud fra den målgruppe, man ønsker at nå med kampagnen. I dette tilfælde altså unge mennesker, som er flyttet hjemmefra. Budskabet og udformningen af budskabet skal altså passe til dem. Indholdet skal være noget, som får målgruppen til at blive opmærksomme. Handlingsplan på positioneringsstrategi. IF Skadeforsikrings positioneringsstrategi vil være problemløsning eller behov. Det vil det være, fordi forsikring, som er produktet, skal løse et problem, når der er behov for det. Denne positioneringsstrategi er en god måde at positionere sig på, da kunder ofte køber løsninger på problemer. Handlingsplanen, kreativ proces. Jeg vil i mine skitser benytte mig af forskellige virkemidler til at fange målgruppens opmærksomhed. Jeg vil blandt andet benytte mig af farver som rød, som giver en følelse af vildskab, uro og fare, og blå, som giver en følelse af ro, harmoni og tryghed. Jeg vil benytte mig af sproglige og retoriske virkemidler og have fokus på genkendelighed. Jeg vil sørge for, at målgruppen kan identificere sig med indholdet, og dette gøres naturligvis i samarbejde med de influencers, som bliver valgt. Skitserne er opbygget efter AIDA-modellen ved at starte med at få opmærksomhed ved 2 smukke unge piger. Derefter er der en interesse ved deres samtale, en lyst og til sidst en action i form af iPhone, der bliver smadret, og der er behov for en forsikring. Handlingsplan, kreativ proces, budskab. Budskabet i de opslag, som influencer og IF Skadeforsikring skal lægge ud, skal være ens, og det skal være til at genkende IF Skadeforsikring. Skitserne skal hjælpe til, at IF Skadeforsikring har en integreret kommunikation gennem dem selv og flere influencers på flere kanaler. Hvis IF Skadeforsikring skulle have kampagne i et andet land, vil jeg overveje, hvilken kultur landet havde. Jeg vil se på budskabet og udformningen af andre virksomheders kampagner i pågældende land. Jeg vil efterfølgende tilpasse min egen udformning, sproget og sikre mig eventuel humor ikke vil blive misforstået. Skitser. 2 unge veninder, Olivia og Sara, mødes ude foran deres studie. Sara har lige fået den nyeste iPhone 16 Pro. Sara tilbyder Olivia at se hendes iPhone. Det vil Olivia gerne og holder Saras nye iPhone i sin hånd. Olivia roser Saras iPhone. Sara er bekymret for, at der skulle ske hendes iPhone noget og beder til Olivia at passe på den. Olivia taber Saras nye iPhone ved et uheld. I samme øjeblik, hun taber den, kører en bil den over. Olivia er meget glad for, at hun husker at tegne en ansvarsforsikring hos IF Skadeforsikring. Kommunikationsmix. Eftersom jeg har valgt, at IF Skadeforsikringsstrategi skal være intensiv digital markedsføring, vil de forskellige promotionformer, jeg har valgt, afspejle dette. IF Skadeforsikrings primære medie vil være Instagram, deres sekundære medie vil være Facebook. IF Skadeforsikring vil naturligvis have PR-aktiviteter som interviews, løbende stories og opslag gennem IF Skadeforsikrings eget profil på Instagram, og selvfølgelig søgemaskineoptimering, så de rangerer højere på Google, når man indtaster forskellige keywords. Øvrige kampagneaktiviteter. Øvrige kampagneaktiviteter vil være konkurrencer, foredrag på videregående uddannelser, messer og livechats. Effektmåling og kontrol. Kampagnens mål kan kontrolleres ved at se på antallet af solgte forsikringer. Derudover vil man kunne se på effekten af brugen af influencers og den intense markedsføring ved at se på de data, som Instagram og Facebook selv indhenter, når man benytter sig af businessprofil, hvilket er tilfældet. Instagram kan eksempelvis vise, hvor mange der har set opslaget, hvor mange der har klikket sig videre på website-link gennem profilen, hvor gamle dem, som bliver eksponeret, er, hvor de befinder sig geografisk, køn og alder på de eksponerede, og disse data er mulige at indhente på daglig basis. Der er altså en masse brugbar information, som kan indhentes uden omkostninger.